Altså, det er ikke noget, du snakker, men skal bare ikke snakke dårligt om statsministeren eller noget, ja. Eller Dansk Folkeparti. Nej, det skal du slet ikke blive smidt ud. Og kæft, hvor er der mange dele. Ja, hvad? Hvor er der mange dele. Ja, hvis du piller alle sammen ud, så er der. Jeg synes ikke, det var den, der larmede. Men nu gør vi det alligevel. Jamen, der er jo ikke noget alarm, når den ikke... Og det var noget modstand, så larmer den. Ja, når der er lin på, ikke? Jo, lin på og modstand. Lige til sidst. Ja. Hvor der ikke er noget, der trækker. Ja. Det var den. De er jo kraftedeme så små. Og... Ja, de er fandme små. Skal vi lige se noget her. Du skal have sådan en konisk pind. De sidder ikke fast. Jeg skal bare have... Hvorfor fanden sidder den du fast? Den skal ikke sidde fast. Så... Men du har da brugt det lidt deroppe, fordi alt fedten er der væk. Prøv at høre det her. Vi siger ikke noget. Nej. Ja. Jeg smider den i skraldespanden. Vil du have to helt nye i, eller? Ja, hvorfor ikke? Det var altid bruge det i reserve. Men der er noget galt med den der konstruktion, at det er altid det, der er problemet med dem, ikke? Nej, de skal bare smøres jo. Du ser, mine, de går jo ikke i stykker. Jeg skifter et leje i alle årene. Skal det smøres hver gang? Ej, det er 10-12 ture, hvis jeg smører jeg dem. Så der. Skal vi se, det er så spejlevendt. Det er den lille baglæns der.
Så skal vi have en ny skive der. De er fandme tiny. Ja, hvad siger du? De er små. Ja, det er noget der, men også nogle skarpe linser, jeg har på øjnene, det kan jeg godt sige dig. Ellers kan jeg ikke se en skid, og så skal jeg lukke det der blinde øje, det bliver jeg nødt til at lukke, fordi den smule syn, der er, det forstyrrer fuldstændig. Det er den der plastikmuffe, eller hvad fanden? Den er gemt helt væk. Ja. Det der smørhul, de har lavet, det virker ikke en skide godt. Det skal du lade være med at bruge, fordi du får jo kun lige fedten ind, eller olien ind på den anden side. Det løber ikke igennem alt det der ligger der. Så sidder den. Ja, sådan. Det leje, der sidder ned under plastikkappen der, det kan også godt finde på os. Det giver jeg. Ja, men det skal også have fedt en gang imellem. Det der tynde fedt, jeg har der. Sidst jeg havde det hjemme, der havde jeg den af og lejet op. Fordi så kan man lægge det ned og få på begge sider. Hvis man løsner de der skruer derfra. Der kan du så vende bunden, så er du fri for at skille det hele ad. Ja. Så kan du vende bunden i vejret, og så dreje lidt på hjulet. Så falder lejet ud. Det bliver siddende på pinden, ikke? Så det ryger ikke nogen sted. Men så skal der have ind og her, og der skal der have en speciel membranenøgle her ind til. For at pille det af. Det er den, du ikke bare kan gå ud og købe. Den skal bestilles specielt og sådan noget der. Så den der, det var også den, der var medtaget. Så. Ja, den ryger ud. Jeps. Fint, så kan vi gå ind og sige Batman. Okay. Slukker vi for